at sirsapulla. Ja. Pensavo io sì, no? Du går bare og hygger dig. Og så skider du. Ja, vi skal ikke lige have din røv. Jeg tror lige, vi går lidt. Du kan snakke om at være forelsket. Ja. For alle siger selvfølgelig på et emne. Eller det siger for sig selv, og så selv kom på det. Jeg kunne snakke om at være forelsket, for jeg kan jo rigtig godt lide Jonas. Så hvorfor ikke snakke om det? Buller, du prikker med røven og går. Buller. Ej, du hører ikke en skid. Alt for i måned har været ude. Så er han jo ekstra glad. Har man lige været ude? Så kan du sige, du er forelsket i hende. Kan jeg rigtig godt lide hende. Men svær må ikke snakke, for jeg elsker bare i amok. Så ja.